Det er en disciplineret indsats, kaster lige ved pointe af sig her i Farum. Hvordan oplever du det hele fra sidelinjen? Nå, men det var jo en affære, hvor vi fik, synes jeg, lukket rigtig fint ned for dem i første halvleg. Jeg synes, at vi er gode på omstillingerne. De går lidt ned efterhånden, som Bundo går lidt tom for kræfter i anden halvleg. Ellers så synes jeg, at vi gør rigtig mange ting rigtigt for at lukke godt af for dem. De er et hold, der normalt er farlige. Vi får lukket flot af for dem, og spillerne arbejder stenhårdt for det. Og så er det klart, at hændelserne undervejs, vi er uheldige at lave et selvmål, og også uheldige, at vi ikke får straffespark i en situation, hvor vi skal have et. Så det er desværre lidt historien, og det er spillerne selvfølgelig top frustreret over, det samme med jeg. Men for os handler det om at samle kræfter ind mod kampen på mandag mod Hobro, og det er, jeg synes, der var mange positive ting i vores kamp i dag, og vi kommer herop og leverer en indsats, hvor kampen bliver jævn, og det er nogle små ting, der afgør. Ja, du nævner før, at vi er ikke heldige med blandet situationen med Stage. Er det det, der ærger dig mest lige nu med de marginaler, vi ikke har på vores side PT? Ja, specielt også sådan en anden halvleg forløber, hvor vi ikke får kommet rundt og får slået nok indlæg og bliver farlige nok. Så de gange vi er derinde, så er det klart, at hvis modstanderen laver straffespark på, så vil vi selvfølgelig gerne have det. Så det er vi selvfølgelig ærgerlige over. Og så er vi jo heldige at lave et selvmål. Men så i al frustration over nederlaget, så synes jeg, det er utrolig vigtigt, at vi får en toppræstation fra TK ind i målet, som leverer en kæmpe kamp for os på højt niveau. I alle dele spillet, dødbolde og spillet med fødderne og det generelle målmandsspil. Har et par gode redninger også, og det var virkelig godt at se fra hans side. Det er tungt nu, men vi skal rejse os frem mod over sidste kamp næste mandag mod Hobro. Var der noget i dag, som dig i træningstiden vil tage med videre derfra? Nå ja, det generelle udtryk på holdet og den generelle indstilling til at arbejde hårdt og gøre det, vi skal, den var god, og der var en god følelse, både før og i pausen. Så for os handler det om at fortsætte nu, gøre klar til kampen på mandag mod Hobro og sørge for, at vi er klar til den.